2, 3, funk it. Jeg blev sgu lidt nervøs, fordi den er jo spids, og sådan, det var sgu ikke langt fra dit øje. This is the flute fight. They fight with the flute. Look at the Arabian guy. Oi, oi, oi. Oi, look at this. Det var sådan parti. Oi. Look at this guy. But I don't want any beer right now. Because... Okay. Come to Mexico. Welcome to the city. Da jeg så skruer op for musikken, jeg skal ikke mexicansk på. Det går fandme godt ind i huset. Vi skal kravle igennem muren til USA, hvor lykken er. Hey, you have to pull me. You have to pull me. Oi, oi, my dick. Don't be careful. Oh shit. Oi, look at this Mexican guy. Okay, så det her det er til tequilaen, og det her til øllerne, ikke? Jo, Kasper. Det er forstået konceptet. Der skal også salt i øllen. Er I parat til at dø? Ja. Jeg er 112. Nej, det er først næste stop. Har du hovedpine, Lasse? Ja, jeg har altså. I think we need more drink, yes. En blå Thor. Det er Danmarks største eksportvare til Saudi-Arabien. De elsker det shit. De drikker normalt ikke alkohol i Saudi-Arabien, men de elsker blå Thor. 3, 2, 1, start! Hvordan får man skærmen frem? Giv mig et ekstra glas. De ligger derovre. I er ved at være der, drenge. Og det var Mexico. Kasper og søster. Jeg henter lige hans søster. Ligner du hans søster, siger du? Jeg henter lige hans søster. Du er også lidt følge min Kasper. Sover du så sådan på hvilken en af de her 8 madrasser? Skifter sådan lidt. Du skifter lidt. Eller hvem er det, der skifter sengetøj herinde? Det er mig. I made a little bit of money. I paid this cover. Now I'm in the what? Now let me see you what? Yeah. Good up. No, it's not good enough. Okay. This time, this one. Okay, I do this with my groin. Okay. Oh my God, my ass is so. It is all gone. Look at this. It's all gone. It's all gone. Look, this is right in my ass right now. The poop bag. Så de har grin med dig om døren! Fuck him! Fuck him, du er en homoseksuel bøse! Lige send mig et link. Der, det stopper ikke. Kun lige før. Jamen, skal du ikke have noget tøj på? Og så siger han... Jamen, det er jo for. Det er jo for. De vil slet ikke hej. Jamen, Philip. Ej, jeg kommer til at slikke min. It must be like Putin that's a begging. It must be like Putin they're not giving. It must be like. Oh my god. Philip var bare hver gang. Skal I ikke med? Okay, jeg er faktisk ret fucked. Philip! Lårøven, jeg er jo røv på. Så kører jeg ned, og så har I... Hey, привет, как дела, друг? What is happening here, my friend? Oh, this is blood. I don't know. Okay, this one is free beer. Blowjob-drenge bagved, kan I ikke lige... Nej, vi kan ikke lige. Det er skidstafetten, som afgør, hvem der vinder konkurrencen. 3, 2, 1, værsgo!
Eller på lidt ligesom flamingo. Det er jo det en til gang. Det var der næsten. Det var alt for mange dyr på en gang. Ja, kan vi få en socialpædagog til bagrækken her? Det er jo flamingo. I er rigtig mange ting på en gang, ikke? Bare tag flamingo. Det kan godt være en handicappædagog, der har mistet sit venstre ben.